Godmorgen, så blev det torsdag og dag 2 på Peak Week. Det er tidligt, og sulten den har faktisk været rigtig skidt i nat. Det er første gang, jeg synes, jeg må ty til at drikke lidt vand i løbet af natten for at holde sulten væk. Nu skal vi have noget morgenmad. Vi er først en tur omkring vægten og se, om alting står til, som vi forventer. Så er vi i gang med dagen. Sweeter than honey, and I work 7 days a week to give you all my money, and that's why you are my pride and joy. Så fik jeg vejet mig, og vægten den sagde faktisk en lille smule mere end hvad den gjorde i går, og det var måske omegn 700 gram eller sådan noget, og jeg kunne egentlig godt tænke mig lige at sætte et par ord på, fordi det er noget, der tit kommer op blandt mine kunder for eksempel, men også atleter og ja, generelt snakker også på net og sociale medier. Det er ikke unormalt, at ens vægt den kan svinge. Jeg ligger off-season på omkring 76 kilo, når jeg står på scenen omkring 69-70 kilo, og selv når man ikke vejer mere end det, der kan min kropsvægt let svinge med op mod et kilo eller mere i døgnet. Og så snakker vi ikke fedt. Så det er ikke sådan, at jeg har fra i går til i dag pludselig taget fedt på, hvilket jo er fysisk umuligt, når jeg ligger i underskud af kalorier. Det er et eller andet ændring i mønster. Så, og det eneste, jeg ændrer på, det er, at jeg har drukket lidt ekstra vand i løbet af natten. Og det er ikke kommet ud endnu. Jeg kan også mærke, at jeg har lidt mere i maven, end jeg havde i går. Så det er sandsynligt, at vægten er det samme, eller måske en lille smule faldende stadigvæk. Så, og det får jeg helt sikkert at se, når jeg vejer mig igen i morgen, og i overmorgen, og i overmorgen. Så. Jeg er fortrøstningsfuld. Jeg går ikke så meget op i vægten, fordi jeg ved, at jeg ligger, hvor jeg skal. Jeg vil gerne kunne veje ind på under 69 kilo, fordi så er jeg stensikker på, at jeg kommer i den mindste klasse. Men al den snak, den tager vi senere hen, når vi kommer tættere på. Morgenmaden er lavet, kaffen er brygget, og nu sidder jeg her i sengen og får morgenmad på sengen. Det skal udnyttes, at jeg for første gang nogensinde mens jeg stiller op, rent faktisk prøver at holde ferie op til. Så det er rigtig lækkert. Og hvorfor ikke gøre det med morgenmad på sengen? Der er lidt kaffe her, og en gang havregrød lavet på vand. 30 gram proteinpulver, 40 gram havregryn. Lidt kanel på, og lidt vanilje i. Så det kommer garanteret til at smage som det bedste mad nogensinde. Bagefter så er der lidt arbejde med kunder og klienter, der lige skal på plads. Og når det er overstået, så står den på posering. Vi ses senere. Poseringstræningen er overstået for i dag. Hold fast, hvor er det hårdt. At stå og spænde op så lang tid, når man ikke har ret mange kulhydrater i blodet. Det bliver bedre på dagen, det er jeg helt sikker på. Men ellers er jeg nu ikke helt utilfreds. Jeg synes faktisk, det går. Jeg synes faktisk, det sidder godt med mine standardposeringer, og min frie rutine, den er også ved at komme rigtig godt med. Musikken, I kan høre i baggrunden. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men jeg kan i hvert fald. Er musikken derfra, selve rutinen, den får I ikke lov til at se. Der må I vente til på dagen. Der er måske lidt overtro i det, ikke fordi der er nogen, der skal efterligne det, eller nogen ting, det er slet ikke så meget det. Men det er måske et eller andet mentalt i, at man kommer med et eller andet, som nogen ikke har set. Så den holder jeg lige lidt tæt på kroppen. Og hvad synes du kroppen? Vi skal lige have dagens form. Håber I kan se det. Jeg lige styrer på kameraet. Det er måske svært at se så mange detaljer, tænker jeg, men jeg kan i hvert fald 100% se, at hvis ikke jeg er 5% bedre end sidste år, så er jeg i hvert fald 10%. Min fedtmasse den er rigtig, rigtig lav, og ryg og baller har aldrig stået så skarpt før, så det bliver godt. En uge mere. Jeg glæder mig. Nu er det indkøb, og så er jeg hjem og slappe af og have noget mad.
Min frokost i dag, den består af nogle kartofler, cirka 200 gram, og noget kylling, 140 gram, og så 200 gram wokblanding, forskellige grøntsager. Og til at stege alt det her i, der har jeg brugt 5 gram kokosolie. Og så skal der selvfølgelig noget salt på. Salt, det er vigtigt at sørge for at få det også under peak. Jeg ved godt, mange de ikke gør det, og jeg skal også nok lige komme tilbage på, hvorfor jeg indtager salt faktisk hele vejen op til konkurrencen, også på konkurrencedagen. Men det vender vi tilbage til senere. Til drik skal vi lige have lidt Cola Zero. God smag. Noget koffein. Træning her om ikke så længe, så det er totalt win-win. Jeg glemte helt at sige, at der også er kommet lidt af det her på. Noget barbecue sovs kaloriefri, for at få det til at smage lidt. Så selvfølgelig den uundværlige chili. Det klarer vi altså ikke uden. Det er lige før det træningstid, og jeg kunne egentlig godt tænke mig at vise jer, hvad jeg har med af kosttilskud. I den store beholder her, der har jeg cirka 14 gram, blev det til. 14 gram BCA, som jeg bruger under min styrketræning. Og i den lille her skal vi have lidt af den her, en portion elektrolytter. Og noget kreatin, monohydrat, og så en lille smule B-salinin. Fælles for de to her er jo faktisk, at det er ligegyldigt, hvornår på døgnet man tager dem. Du kan tage det om morgenen, om middagen, om eftermiddagen. Det er sådan set fuldstændig ligegyldigt, fordi det, har ikke, det er ikke pre-workout som sådan. Heller ikke B-salinin, selvom man har den her prægende effekt af det, som kommer efter en måske 10-15-20 minutter efter man har indtaget det. Effekten af det har intet med det at gøre, og begge produkter, der handler det om at opnå et mæthedsniveau af det. Så kreatin for en gennemsnitsperson omkring 5 gram dagligt. Ingen loadingperiode. Man behøver ikke holde pauser, og det er ligegyldigt, hvornår på døgnet man tager det. Betalanin, der ligger doserne mellem 3 og 6 gram cirka, og det er samme vilkår. Smagen, jeg har her, det er, du kan se det der, Blue Raspberry. Det er en af mine favoritter for meget protein. Betalanin er uden smag, og det er elektrolytterne sjovt nok også. Yeah.
Cardio er de første 3 dage, det er helt almindeligt steady state, 50 minutter. Måske krydder jeg med en lille smule interval, men ikke noget, som minder om hit træning, som er det weekend kommer til at stå på, det vender vi her. Som er mange andre ting også tilbage til senere. I morgen er en spændende nyhed. Rigtig, rigtig fed nyhed, i hvert fald for mig. Et lille hint. Og så siger vi ikke mere i dag. Hjem og spise. Seven days a week to give you all my money, and that's why you are mine.